Mit navn er Lasse Ståhl. Jeg er CEO hos virksomheden Adifab. Vi er en virksomhed, der er startet med ambitionen om at skulle automatisere 3D-print. Derfra har vi så videreudviklet vores koncept i retning af sprøjtestøb, og er på nuværende tidspunkt en af de få virksomheder i verden, der tilbyder en væg-til-væg løsning til sprøjtestøb. Adifab gik ind i et demonstrationsprojekt, hvor de ville teste og skulle verificere nogle af deres nye produktionsmetoder. De bevæger sig i spændingsfeltet mellem 3D-print og plastsprøjtning, men kommer med et helt nyt paradigme for, hvordan den produktion skal se ud. Det, der kendetegner den proces, vi har udviklet, er, at vi arbejder med en resin, altså et printermateriale, der er meget termisk stabil, meget mekanisk stabil, og så er den opløselig. Opløselighed er smart, fordi når du ligger og arbejder med sprøjtestøb, er du normalt nødt til at lave en kavitet ved at sætte to formhalvparter sammen, og de to formhalvparter skal efterfølgende skilles ad, for at du kan få din komponent ud. Derfor skal du have skilleflader, du skal have slipvinkler, og du skal have andre ting i spil, som begrænser din designfrihed. Hvis du kan arbejde med et opløseligt sprøjtestøbeværktøj, så kan du fjerne alle de begrænsninger. Det, som er rigtig specielt ved Adifabs løsning, det er, at de giver mulighed for at bruge nogle helt nye materialer og 3D-print med dem. Ofte f.eks. med metaller, der ser man, at det er en nødvendighed at kunne smelte den legering, som man printer med. Men det kan man slippe udenom, hvis man bruger Adifabs metode. Det er rigtig spændende, og det er helt anderledes og meget nyt. Spørgsmålet kommer jo så, hvorvidt at egenskaberne af det, der rent faktisk bliver lavet, om de er sammenlignelige med det, som bliver printet i en anden 3D-printer, eller bliver lavet ude med konventionelle metoder, med støbning eller andre metoder. Og det er der, at vi kan gå ind og måle de relevante egenskaber. Og noget af det, vi jo så har gjort sammen med Forse, er at tage fat i nogle rigtig krasbørstige materialer, glasfyldte polymerer og keramisk fyldte polymerer, og vi har fået verificeret, at for eksempel et metalfyldt polymer opfører sig fuldstændig identisk i en 3D-printet plastform, som det ville gøre i en metalform. Jamen, vi kan bruge de resultater, vi har skabt her på to forskellige måder. Dels har vi fået etableret en samarbejdsmodel, som gør, at når en ny kunde kommer ind med nyt materiale, så ved vi præcis, hvad det er for en proces, vi skal gennemløbe, og hvem vi skal ringe til. Og dels har vi jo mulighed for at gå i bredden. Nu kan vi med de resultater, vi har skabt i det her første projekt, gå ud til virksomheder, som har materialer, vi ikke har arbejdet med før, og få dem til at køre evalueringsprojekter på vores platform. Så vi har fået skabt et nyt paradigme for Adifab. En ny måde at gå til kunderne på, som har været vigtig for os i vores forretningsudvikling.